Drenge og piger, det er blevet tid. The final er kommet til det episode 6 af Draft til EM. Og ved du hvad, i dag der har vi simpelthen fornøjelsen af, at vi har dødens gruppe. Vi slutter af på toppen. Jeg fører 3-2 i serien efter at have været bag 2-0. Det har været fuldstændig vanvittigt senere for min sag. Og i sidste episode, der havde jeg et virkelig ringt hold, men formåede alligevel at vinde draften. Hvordan, det ved jeg ikke. Jeg er åbenbart begyndt at try hard, helt sindssygt. Jeg er tør. Det må man bare indrømme. Anyways, gruppe F i dag, det er Ungarn, det er Portugal, det er Frankrig og det er Tyskland. Det kan kun blive en god draft, så synes jeg ikke, vi skal spille så meget tid. Jeg vil egentlig bare godt slutte serien godt af. Vi har sikret os en draw, trods alt, mod selveste JK FIFA. I sidste episode, der kørte vi noget, tremandsformation, så jeg tænker bare, at vi kører en standard 4-4-2 i dag. Det har jeg sgu endnu problem med. Så ja, vi har da sikret os. Nu skal jeg holde øje, fordi der er jo faktisk en del med Frankrig eller Tyskland. Vi er jo tvunget til at tage en af de her to. Jeg tænker, vi prøver en Griezmann. Jeg kan ikke rigtig se noget problem med det, men ja, vi har sikret os en uafgjort, og det har været en fornøjelse at lave den her serie. Det har været lidt en serie, der har været godt for mig at have, når jeg trods alt har haft min studentertid og så videre, fordi jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg havde uploadet, hvis jeg ikke havde lavet den her serie. Hvad fanden jeg lige havde givet mig til, det ved jeg sgu ikke. Men det behøver vi ikke at tænke på. Studentertiden er ved at være over, det passer cirka med den her serie slutter. Så skal jeg begynde at tænke mig frem til, hvad jeg jo så skal begynde at lave af videoer op til FIFA 22. Jeg vil gerne i gang med min second kanal, også lige så stille igen. Netop fordi, som sagt, jeg begynder jo, mit sabbatår begynder nu, lige om lidt, og min studentetid er ved at være over, og så videre, og så videre. Så det er ikke helt skidt overhovedet, og det er den her draft faktisk heller ikke. Der er mange spændende spillere, vi lige pludselig kan få, og det er meget nemt lige at gå til, føler jeg, i forhold til de her nationer. Så altså lige meget hvad, så tror jeg, vi får en god draft i dag. Jeg tror, det er bare det nærmere et spørgsmål om, hvor god kemien bliver. Men altså indtil videre, så er der rigtig, rigtig mange fra Frankrig. Utrolig mange fra Frankrig, og nu er vi selvfølgelig tvunget til at tage noget for Portugal her. Så han linker selvfølgelig ikke så godt op. Men det er lidt, hvad det er. Vi får faktisk en for Ungarn. Vi formår simpelthen at få en for Ungarn. Det kan alligevel også noget. Så har holdet jo nærmest hele parken, faktisk. Vi har i hvert fald. Vi mangler faktisk bare nogen fra Portugal. Never mind, den kom frem lige mens jeg sagde det, selvfølgelig. Vi formår simpelthen at have ramt alle fire nationer i gruppen inden for de første startelver. Det synes jeg altså kan noget. Det kan jeg virkelig noget. Men lad os nu se, om vi ikke lige kan få lidt mere shine. Det kunne være lidt lækkert, vi får en De Bruyne, som vi faktisk ikke må tage. Det var faktisk godt, jeg lige nåede at spotte ham fra Tyskland, ellers havde det ikke set så godt ud. Nani til gengæld. Spændende. Rigtig spændende. Jeg tænker da bare, at vi tager en Nani. Hvordan jeg lige skal fedte ham ind, det har jeg selvfølgelig ikke lige gennemtænkt. Men ved du hvad? Han kan jo. Problemet er jo lidt, at jeg har faktisk hele startopstillingen fyldt med nationer. Så jeg må vel godt. Ja, så er det vel her, jeg godt må begynde at bytte lidt ud. Men jeg kan jo se, at Nani ikke rigtig fitter. Så derfor så lader vi være med det lige for nu. Men han er en god supersop. Jeg tror, alle steder er optaget. Ja, alle steder er faktisk optaget med nationer fra gruppen. Så det er jo. Det er jo meget lækkert. Vi får ikke nogen her umiddelbart. Vi tager Simon, simpelthen. Og så skal vi selvfølgelig videre til reserverne, hvor der selvfølgelig kommer en fra Portugal, og der kommer en Lenglet, som jeg faktisk tror, vi tager. Så må jeg jo godt skifte Koscielny ud, da vi trods alt igen, som sagt, gruppen er jo udfyldt godt og vel med spillere på alle positioner, så det gør det jo lidt nemmere for mig. Det havde jeg måske. Ja, nu kom jeg. Jeg missede sgu tyskeren der. Jeg missede kraftet med tyskeren. Det skulle ske på et eller andet tidspunkt, at jeg skulle fail i den her serie, og jeg vidste, det nok skulle komme meget snart. Ellers så tror jeg faktisk, jeg har holdt den okay. Jeg tror ikke, jeg har lavet så mange fejl. Jeg tror faktisk, at jeg har ramt de fleste, og nu skal vi allerede ind til det sidste pick. Og det bliver også højt rated, og det bliver en Messi, som lige har vundet Copa America. Så tillykke til det, og vi har også en Neymar, vi har også en Saka. Ved du hvad, jeg tænker faktisk, vi tager en Saka. Der er vel ikke nogen fra Portugal, Tyskland eller Frankrig her. Vi tager en Bukayo Saka, selvfølgelig gør vi det. Og vi smækker ham ind her i stedet for en Cuadrado. Og så må vi selvfølgelig skifte dem ind for det 60. minut. Men ellers startopstilling, det er ikke forfærdeligt. Altså, kemien kunne selvfølgelig godt have været en del bedre. Den bliver været 79. Tyskland var det selvfølgelig også, så det var fint, det var jeg tvunget til at sige. 79 kvi, det kunne godt have været bedre. Men det er ikke verdens undergang overhovedet. Lad os springe ind til draften, lad os se, hvad der kommer til at ske. Jeg skal egentlig bare, lad os slukke godt af med serien. Igen, jeg føler, at alle episoder er gået ind til, at jeg ikke rigtig haft nogen forventninger. Jo, jeg tror, det var episode 3, havde jeg ret høje forventninger til mig selv, men det var fordi, det var gået så dårligt de første to episoder. Så det kan godt være, at vi tager det lidt chill her, og hvis vi får en uafgjort, ved du hvad, så slutter vi også af på en fredelig måde, den her serie. Og nu når vi snakker fredelig, så i første runde skal vi selvfølgelig også møde fredelig modstander, fordi at han har
Et rigtig godt hold, så det er overhovedet ikke fredeligt på nogen punkt. Det er faktisk virkelig, virkelig godt hold. Skidt. Ja, det var selvfølgelig knap så fedt. Nej. Ja, det bliver en super god episode. Der er ret meget pres på, kan jeg godt mærke nu. Og der er mål. Ja tak, reducering. Se, det er sådan, det er ikke sjovt at spille FIFA, men jeg synes, det er ret sjovt at lave de der stikninger der. Det er sådan, det gør spillet lidt sjovere. Man kan netop bare spille i flere uger, og så alligevel bare lave de der stikninger der, for sjov skyld. Det er ret sjovt at gøre draft. Sådan, jeg kan huske, at Champions begyndte folk at læse det. Draft er folk, de er stadig lidt bagud. Det kan jeg godt lide. Ej, hvor ulækker jeg laver sådan noget her i draft, legit. Det er sådan, det er varmt. Men jeg får det nu. Og prøv, vi skal ikke ryge ud første runde. Det er fair nok, hvis vi måske ikke lige vinder draften i den her episode. Men vi skal ikke ryge ud første runde. Det er for pinligt. Hvor er det nogle dårlige mål, jeg laver nu. Nu laver jeg dem jo også bare for at lave dem hele tiden. Men altså, hey, det handler om at skulle måle den her draft. Og jeg gør bare det, man skal gøre i det spil. Griezmann, jeg ser dig. Jeg ser dig, Griezmann. Jeg ser dig. Og vi lader den her, fordi jeg er overskud nu. Ej, ja. 5-2, mine damer og herrer. Griezmann, han er fandme god. Altså, hvis der er nogen af jer, der har ham på jeres hold, jeg kan godt forstå det. Og hvis vi får et rage nu, så er det 8 mål i første runde. Det er det. Mine damer og herrer, det er det simpelthen. Vi skal videre til en runde. Nå, let's go. Lidt mad i munden, det kan vi godt lide. Vi møder Hullet. Det kan vi knap så godt lide. Ah, det er selvfølgelig knap så fedt, det her. Det er selvfølgelig knap så fedt. Og der står 1-0. De Jong, hvordan sparker du den så godt ind med venstre benet? Ej, ikke Hullet. Ej, det magter jeg ikke. Ej, det lige på sidste mål der, det magter jeg faktisk ikke super meget. Så nu bliver jo 2-0 igen. Se. Virkelig ikke fedt. 3-0 efter 20 minutter. Ej, det er pinligt det her. Nu bliver det virkelig, virkelig pinligt. Oh my fuck. 4-0. 4-0. Jeg ender i undertal hver gang noget. Det er simpelthen fordi, jeg tager min center bare gået positioner hver gang. Det er virkelig dumt af mig. Hvordan går den igennem? Nej, og så laver jeg upside trap. Jeg er hovedløs i det her spil, og efter 40 minutter står der simpelthen 5-0 nærmest. Står der simpelthen 5-0. Ja. Jamen, jeg håber, I har det sjovt, fordi jeg klikkede firkant 5 gange. 5 gange, mine damer og herrer. Uden Laporte. Laporte har lige lyst til at tage touch. Det er så fint. Hvordan? Nej, og nu kommer løbet ind på midten. Hvad? Oh my. Der er ikke engang halvleg. Jeg er bagud 6-0. Der er ikke offside. Der er ikke offside. Jeg sidder bare tykker. Jeg sidder tykker på mad. Men der er ikke offside. Jeg tror virkelig, der er offside. 6-1. Ja. Pogba. Der. Så er der bedst. Ja tak. 6-2. Jeg magter det ikke engang. Nej. Den her kamp, den er simpelthen så bullshit. Men det er så fint. Altså, det handler om at være med jo. Og det har vi bestemt været, når vi taber 7-2. Og der er blot og flot af. Vi taber 7-2. 7-3 er det jo faktisk. Jeg slutter af pilet. Men sådan er det jo. Der er god potentiale for, at Joke og jeg, vi står lige i den her sag. Men det er også fint nok. Så slutter det af med fred jo. Og det er jo det vigtigste. Så det er i hvert fald en fornøjelse. Vi gjorde vores bedste i den her kamp. Der skete alt muligt mærkeligt, og jeg fik blandt andet selv et rødt kort. Det er lidt hvad det er. Vi røg ud af anden runde, er det jo så, og har fået scoret sammenlagt. Må det jo være 11 mål, har jeg lyst til at sige. Så lad os se, om JK har kunne gøre det bedre. Vi fik selvfølgelig race quit i anden halvleg i første runde. Så ja, 11 mål blev det til. Røg ud af anden runde. Lad os se, om JK har slået den. Så er vi kommet til den triste tid er her. Vi skal lukke serien af, og så skal vi måske finde en vinder, eller måske ender det hele uafgjort. Det er det, vi skal finde ud af nu. Første runde. Ja. Yeah. Det er god. Ja, jeg kom bagud 2-0, men så vandt jeg. Hey. 5-2. Og så fik jeg lige rage på de anden halvleg, så det er 8 mål. Jeg joiner der på 8 gang for første runde for mig. 5-0. Anden halvleg rage quit. Det er plus 3. Så 8 også. Det er 8 også til mig. Ja, jeg vinder sådan. Okay. Jamen, lad os se for de anden runde. Hvad skete der så der? Der tager vi 7-3. Nej, mener du det? Så jeg sad og svedte for ingenting? Ja. Oh, men det var fordi, jeg mødte 99 Neymar. Ja, okay, han er også god. Yeah. Det vil jeg så også give dig. Og så kunne jeg gøre noget. Nej, det kunne du ikke. Du kunne ikke vinde draften, ligesom jeg gjorde det sku. Ja, og så kom der en fugl ind, og alt muligt.
vilde okay. scener over på min kanal, så hvis I ikke hvis jeg, kender min kanal, så kan I jo gå over og tjekke den over. Det må jeg hellere få set, hvis, hvis der rent faktisk er en fugl. Er der det? Ja, jamen der er nogle sidder. Okay, sindssygt. Det skal vi alle sammen ind og se. Ja, jeg er enten med at vinde draften samlet med 27 ace-mål eller sådan noget, så... Ja, jeg det betyder, jeg udligner. Men jamen, du har også det her ting sådan, it's a majority draw. Ja, og hvordan finder vi så vinderen af serien? Det må I finde ud af til Qatar i FIFA 23. Damn! Let's go. Men ja, det var sådan set bare det. Yeah, kort outro, men... Ja. Har du nyt serien at lave den? Ja, meget stress på, men det er da godt. Vi har hygget os. Nu skal vi to på ferie. Sjovt. Ja, det er rigtigt, vi skal på ferie. Og sammen. Nej, men vi skal i hvert fald lukke af nu og sige tak for alt. Tak for støtten, det har været fedt. Det har været og et afsluttende hashtag. Jamen, det er jo hashtag skål Opinji. Skål Opinji. Mere er der vel ikke at sige, undtagen tak. For den her gang, smid like og subscribe og alt det der. Yes. Og så ses vi igen næste gang. Vil du have det afsluttende ord? Ja, farvel. Farvel. Peace. Okay.